1. oktober overrækkes Ishøj Kommunes arkitekturpris 2003 til den heldige vinder. Bedømmelseskomiteen på 9 personer brugte en stor del af onsdag den 24. september til at se nærmere på de emner, der var udvalgt til slutspurten. Vi var med på turen og starter på godset Bensondal. Jeg kommer altid til at tænke på 90 års fødselsdag, ja, hvor han får foden ind i. Den der krukke, der er blevet smadret skæg, den er fundet, da man gravede ud til huset i 1855, no. som skår. Og det, der er det fine ved den, siger de kloge, det er, at den er jo, hvad hedder det, klinket i 1855. Og det er klinkerne, det er faktisk de der kroge, der er det særligt fine ved den. Ja. Og det er kun en halv skål. Nå. Der er en anden halvdel mangler. Den er ikke okay. Det er halv skål. Ja, en halv skål. Det er de klinkerne siger, der er det særlige ved den. Ja, det kan jeg se. Og så har taget, det er jo så blevet renset ned ved tagfirma ude. Og de har så renset det ned og repareret taget og givet det der maling der. Nå, det er de oprindelige plader, der... Nej, det er det. På et tidspunkt har det været... Ja. Har det været nå, det er ikke nye plader, I har lagt nej, på? Nej, det er det ikke. Det er... Ishøj Kommunes arkitekturpris for 2003 skal uddeles. Og det betyder, at der er en række huse og ejendomme i Ishøj Kommune, der skal vurderes. Og bedømmelsesudvalget, ja, de er rundt her i dag og se på 6 ejendomme. Det er borgmester, og det er byrådsmedlemmer, og det er medarbejdere for teknisk forvaltning, plus 2 arkitekter fra Danske Arkitekters Landsforbund. I øjeblikket holder de lige en lille kaffepause i pavillonen her ved siden af mig. Den er ikke med i betragtning i prisuddelingen. Men hvad er det i grunden for noget, man skal lægge vægt på? Fordi smag og behag, det er jo meget forskelligt. I har selv indstillet husene her. Hvad er baggrunden for det? Baggrunden for det, det var jo netop, at den historiske værdi, som der lå i husene, og som gjorde, at da jeg så den avisartikel, der var, så tænkte jeg, jamen, det må da lige være vores efter... En god idé for os, som bor her, med alt det arbejde, vi har lagt i at gøre dem i stand og netop holde dem i den oprindelige stil. Ikke? Nu siger du den historiske værdi. Hvad ligger der i det? Det ligger jo i, at det er tjenesteboliger til Torsbro Vandværk dernede, og som er blevet solgt fra der i 80'erne til privat beboelse. Og det var sådan set det, der lå til grund for det. Og det er huset bag, eller der er to huse, ikke? Der er stort set ens i hvert fald i størrelse, og det er et dobbelt hus, det kan man jo sige. Der er en hæk imellem, du bor i det andet hus. Ja. Hvad har I gået og lavet? De er jo tydeligvis sat rigtig godt i stand. Jamen, vi har simpelthen repareret fra top til tå, havde jeg sagt. Både indvendigt og udvendigt. Jamen, det er jo blevet alt det gamle maling, som hanger i laser, det er blevet... Sandblæst, ja. Og så er det filtret op igen med noget specielt, ja, pus. Ja. Og så har vi fået renset og repareret tagene og skorstenene og malet og gjort det. Ofte hører man jo, at naboer starter med at være rigtig gode venner, og så går der et stykke tid. Så kommer forskellen i smag og behag ind i billedet. Men jeg hørte, I fortalte bedømmelseskomiteen, at der var enighed om at beholde husenes udseende og sådan noget, sådan stort set ens hernede af vejen. Har det kunnet lade sig gøre i fred og ro og fordragelighed? Det har det absolut. Vi har holdt mange mejemøder på skift hos hinanden, og det har været meget hyggeligt, og vi har været meget enige. Det har vi meget. Har I lavet jer sig en lille grundejerforening simpelthen? Ikke officielt. Det er der ikke noget af. Det er ikke noget med at bygge op som en grundejerforening. Vi snakker om tingene på normal vis, og så finder vi ud af det. Så det er vellykket. Nu skal man jo, det er jo en slags konkurrence, den her.
der skal bedømmes på forskellige ting og sager. Hvad er det, I synes, der gør, at lige præcis det her skulle have en førsteplads? Jamen altså, jeg synes, der er mange, der beundrer det. Altså, det gør vi også selv til daglig, ikke? Og det er et fryd for øjet, når man sådan kommer forbi, og, eller bare kører forbi. Og fordi vi har investeret så meget tid og kræfter på det. Ole Bjørstorp, Ishøj Kommunes arkitekturpris. Hvorfor er den blevet indstiftet? Ja, vi har fulgt op på en masse andre kommuner i Danmark. Det er 70 andre kommuner, der også har en arkitekturdag. Det er en udløber af en international arkitekturdag, hvor man ligesom i kommunerne skulle sætte fokus på de herligheder, man har. Hvad er det? Hvordan bevarer man gamle huse? Hvordan renoverer man huse, så de bliver faktisk ikke som nye, men så de i hvert fald bliver bevaringsværdige hele vejen igennem? Der gør folk noget meget forskelligt ud af det, og det vil vi gerne sætte fokus på i Ishøj Kommune. Og i år har vi så valgt, at det skulle være huse, som også faldt ind i landskabet, altså herlighedsværdierne med dejlige landskab omkring. Det har også spillet en rolle i den forbindelse, det vi tager rundt og kigger på nu. Når man sætter fokus på det her på den her måde, ligger der så også det i det, at det kunne være et ønske om, at nogen, som måske ikke selv havde rigtig øje på det, ville gøre noget mere ved deres huse? Jamen det er jo, jeg vil ikke sige en skjulte hensigt, men det er i hvert fald hensigten med det, at hvis vi går så ind fra kommunens side og præmierer dem, der virkelig gør det, dem vi synes gør meget ved det, så kan det måske anspore andre til, at jeg må hellere også gøre noget med mit hus, således at det bliver bevaringsværdigt, således at det bliver kønt at se på. Det bliver interessant for folk at komme. Vores job her er jo at kigge på det arkitektoniske, prøve at vurdere, hvad har arkitektonisk kvalitet, og så prøve at diskutere det med dommerkomiteen og prøve at få lavet nogle retningslinjer for det, som Ishøj Kommune vil premiere. Det kan du sagtens sige, men hvad er arkitektonisk kvalitet? Altså jeg tænker, noget af formgivning, noget af farver, noget af placering, noget af nogle andre ting sikkert. Altså det er selvfølgelig et lidt vanskeligt begreb, sådan lige kort at præcisere, men man kan sige, der er jo sådan det at tænke i helheder, det er nok noget, der er karakteristisk, ikke? At vi prøver at kigge på alle de forskellige aspekter, som et byggeri, kan man sige, bliver til under. Det er selvfølgelig noget med udseendet, og der er noget med, hvordan ligger det på det sted, det nu er placeret. Hvad er holdningen til det hus, man nu er i gang med at sætte i stand, for eksempel? Smag og behag, det ved vi jo. Det er jo meget, meget forskelligt. Arkitekter kan jo gå og lave noget, som nogen synes er fantastisk flot. Man kan ikke lade være at se på det. Nu, vi står her, måske helt symbolset nede på Arken, nede på stranden, ikke? Som er udtryk for noget meget moderne, men noget gammelt kan måske også være det, der tæller. Men smag og behag kan være forskellige. Har I været enige i den her proces? Ja, jeg synes, vi har været meget enige. Og nu siger du det der med, at vi står på et symbolt sted, og god arkitektur er ikke nødvendigvis det højt råbende. Så derfor har vi været ude og se på en masse ting, hvor at der har været nogle mennesker, der har haft noget på hjerte, hvilket er en meget stor kvalitet inden for arkitektur, synes jeg. Nu er jeg jo gået en lille smule i hælen af jer her i løbet af dagen, og kunne se, hvilke bygninger eller huse, der har været på indstillet. Og de har jo repræsenteret, skal vi sige, et stort rum rent tidsmæssigt. Og der må jo være noget meget forskelligt, man skal ind og vurdere, når de også har forskellige tidsperioder, der skal dækkes. Mm. Det er klart, at for det ældre, der er det lige så meget et spørgsmål om, hvordan man tager hånd om kulturarven, og ligesom får den dels opdateret i forhold til de krav, vi har nu om dagen, men også med respekten i behold for dels for helheden, men også respekten for det, man overtager og gerne skal levere videre til sine børn. Ikke? Jeg kunne godt lige spørge jer som arkitekter, eller dig i hvert fald. Nogle bygninger, det er offentlige bygninger, det er tegnet af arkitekter, det er sådan fuldt til dørs hele vejen igennem af kontrol og andre ting. Men meget af det, jeg har været ude at se på os, det er private initiativer, det er private, der selv har været i gang, måske bistået af lidt håndværkere. Kan I godt sådan gå ud for en imellem sådan og sige, nej, hvor er det pænt, og så vende øjnene alligevel sådan lidt mod himlen? Nu tænker jeg ikke lige specielt på det, I har set i dag, men sådan generelt set. Altså nu synes jeg jo ikke, at arkitekter skal være smagsdommere. Altså det tror jeg ikke er den rigtige titel for os at tage. Jeg synes, hvis for mig at se, altså der er ikke nogen nødvendig forskel på, om det er et offentligt byggeri eller et privat byggeri, om det er en privat familie for eksempel, der er gået ind og renoveret deres egen bolig.
Det kan jo gøres med utrolig fin følelse og fornemmelse for et steds kvaliteter. Så det synes jeg ikke, vi har været udsat for. Jeg tænker egentlig også lige så meget på, når det er dem, der bor, der selv har været i gang med det, får vi så en eller anden oplevelse af noget helhed i det. Det er ikke noget, der er bygget til nogen fremmede. Det er noget, der man selv har gået og lavet, fordi man selv vil leve og bo i det. Ja, men der er vi så tilbage i det der med at have noget på hjerte, og det ser man jo tydeligt. Dybt engagement er jo prisværdigt, og kan ofte bringe nogle kvaliteter med sig, som man ikke kan designe sig ud af. Og dem skal man sandelig også værdsætte. Jeg kan ikke være med at drille jer lidt, fordi arkitekter kan jo også gå hen og lave noget, som vi der er opfundet, eller i hvert fald en plante, der er navngivet arkitektens trøst til at skjule formentlig de værste skævheder, der kan være lavet. Kunne I ønske jer sådan en plante også til de private? Det ved jeg ikke. Det har jeg aldrig tænkt på. Men Hvor meget er I rundt og være med til at bedømme den slags? Nu har I været i Ishøj i dag. Er det så det, eller er I med andre steder? Det er jo kommunerne som sådan, der er i gang med de her priser i øjeblikket. Altså Arkitektforeningen udpeger jo repræsentanter til de forskellige kommuner. Så vi kan i sagens natur kun deltage i én kommune. Men vi har begge været fagdommer i arkitektkonkurrencer adskillige gange. Og der sidder vi jo med projekterne, som endnu ikke er bygget, som vi skal vurdere. Så det er der, vi prøver. Hvad specielt er det, der er blevet lagt vægt på ved indstillingerne den her gang, og som I har skulle bedømme? At tingene har haft en indsats, eller at der er blevet lagt en indsats ind i opgaverne, der har ligesom peget lidt fremad på, hvordan man kunne drømme om, hvordan andre ville gøre det. Forbindelige vil måske være stort ord, men i hvert fald drømme om, hvordan andre kunne gribe opgaverne ind. Og det har vel været gennemgående i de fag, alle de ting, vi har haft at se på nu. Jeg går vel mere konkret og stille mere konkret. Er det hvordan man har man moderniseret sit hus, eller hvordan ligger det placeret i landskabet, eller hvordan har man formet landskabet, hvor man har haft mulighed for det? Hvilke nogle af de ting har spillet ind? Altså nu, husen flytter man ikke rundt på sådan uden videre, så det er lige så meget et spørgsmål om, hvordan man bevarer de landskaber, der ligger op af. Og det har absolut spillet ind som helheder. Nu har vi både været ude i landsbymiljøerne og også ude at se landskabsrum. Og den der forståelse for, at der er nogle kvaliteter, som man ikke skal ødelægge, den har absolut vejet tungt. Når jeg spørger, som jeg spørger lige præcis på det her, så er det jo selvfølgelig, fordi det er formentlig kun et lille område af det, vi kalder arkitekturens område. Hvor er grænserne for, hvor i din verden arkitektur egentlig begynder eller standser? Jamen, den standser jo ikke, kan man sige, fordi vi beskæftiger os jo med udformning af, kan du sige, de fysiske rammer. Og det kan jo gå helt fra udformningen af et bord eller en stol til udformningen af et meget stort byrum eller landskabsrum. Så selvom skalaen er forskellig, så de overvejelser, man gør sig, de er ret ens. Nu er det her, det er jo forholdsvis nyt begreb. Og man kan tænke, hvorfor har man nu etableret sådan noget som det her? Jeg fik borgmesteren, han sagde, at en af årsagerne kunne være, at man måske også gerne ville have borgerne til at forstå deres egen identitet i lokalsamfundet, eller hvor de bor, prøve lidt at se på at gøre tingene måske lidt pænere og mere funktionsdygtige i det område, man bor i. Kan I se nogle andre, skal vi sige, årsager til, hvorfor man gør det her, laver de her priser, arkitekturpriser? Jamen for mig er det årsagen nok, og noget af det, der har slået mig med at få lov til at komme herned og med til at lave den her pris, det er, hvor mange fantastiske steder der er hernede, som der ikke er kendt i omverdenen, men som man kan bringe fokus på ved netop at lave sådan en pris som den her.